Jeg skal ud og finde en masse lækre ladies i dag. Så jeg skal selvfølgelig have masser af væske. Og selvfølgelig også lige noget at spise. Den der skal ud med dig. Ud med dig. Kom så ud. Yes, endelig. Og så er det ellers bare på damejagt. Denne vej måske. Skal vi så den vej? Jeg vil gå lidt. Skal vi gå den vej? Eller den vej? Eller den vej? Nej, vent. Den vej. Okay, jeg tror lige vi går over og starter forfra igen. Okay, den her gang går vi bare lige ud. Hvad er det her for et sted? Kuk. Er der med nogle babes heromme? Jeg tror sgu endelig, at vi har fundet gevinst. Du er alt for hurtigt for mig. Jeg tror sgu, vi er kommet helt på vildspor. Okay, vi begynder lige fra en sidste gang. Hvis så gik... lapper. Hvis jeg gik den her... lapperne, hvor de irriterende. Der dufter altså virkelig godt herovre af. Damer! Her? Nej, okay. Okay, nu vil jeg altså finde ud af, hvor den mega gode duft kommer fra. Er det herovre? Det er som om, at der er nogen, der stiger på mig. Det kom fra mit bord. Men det vil sige, at det bare var mig, der dufter. Nu giver det helt meget mere mening. Det var altså den her video. Undskyld, lyset er lidt dårligt i den. Men jeg håber, I kan lide den. Så det var min nye kanin. Freddy, han pøller. Jeg vil have flere videoer med ham, så like. Vi ses. Stop. Hvis du er en lækker lady, så ring til mig. Ikke også, skal der ring?